billeder, Kim. Kim, billeder af dagbøkken. Det kan jeg se bag. Hold kæft. Det er ikke gode. Og kan vi regne med, at du finder en kollega ude, når du skal hente? Ja. Ja, helt sikkert. Det var meget godt. Men der er heller ikke så meget skydebane. Det er lidt blære også, at det er meget skydebane. Det er overgået. Så bliver dansegulvet lige... Det går nok. Ja, jo. Den dækker meget godt dernede. Det er nogle af de støvler, der er grønne. Men vi fik vores container.